Hallo? Hey Patrick, hvad så? Har du fundet ud af, om du kan komme med til festen i aften? Jeg vil gerne, John, men min lorteforældre gider ikke give mig lov. Bare gør det alligevel, Joe. Det kan jeg ikke, de holder mig seriøst fanget. Hvad mener du med det? Fra klokken 19 af sidder de og holder øje med døren for at sørge for, at jeg ikke går nogen sted hen. Så åndssvagt. Fuck, mand, det er jeg ked af. Men det bliver den vildeste fest. Tom siger, alle de gode damer kommer. Og gæt hvem, der også kommer. Hvem? Louise. Du har været varm på en i sådan anden klasse. Jeg troede, det ville blive din store chance, det her. Fucking lort, mand. Jeg ønsker bare at forsvinde, så der ikke var alle de fucked up regler. Nå, jeg bliver nødt til at løbe. Vi holder opvarmning hos Niklas. Vi ses nu. Vi ses. Hvad fanden er det her? Oh, mand, bare jeg kunne slippe væk herfra, mand. Hvem er I, og hvorfor stiger I sådan på mig? Hvordan? Undskyld os. Nu forstår vi hinanden. Apparatur på min hånd er en slags oversætter. Forstår du? Ligesom alt andet i verden har sproget også udviklet sig gennem 1000 år. Hvad snakker du om? Hvor er jeg? Du er i år 3016. I fremtiden. Men hvordan kan det... Vent. Hvordan ved I, hvem jeg er, og hvor jeg kommer fra? Hvor er vores manerer? Mit navn er Adam, og det er min søster, Danella. Vi kender dig, fordi vi er dine tip-tip-tip-tip-tip-oldebørn. Og vi har fået at vide, at du skulle komme her og nu, på det her tidspunkt, det her år. Det er blevet passeret ned gennem generationer, fra da du fortalte din datter det i år 2025. Jeg ved ikke, hvad der sker her, men jeg synes ikke, det er fedt at blive der sjov med lige nu. Det er rigtigt. Vi er dine efterkommere. Men vent lige lidt. Det kan slet ikke lade sig gøre. Jo, du opdager bare tidsrejsen før andre i din tid. Det er ikke det, jeg mener. Det kan ikke lade sig gøre. At hvis jeg tog hertil i år 2016, så vil det jo sige fra et år 2016 standpunkt, at jeg forsvandt og aldrig kom tilbage igen. Okay, vi har en kode rød. Jeg gentager en kode rød. Oh shit. Hvad sker der? Hvor er jeg? Hallo? Er der nogen? Goddag, Patrick. Dig igen? Hvad fanden er det her? En eller anden form for setup eller sådan noget? Hvem fanden er du? Fortæl mig sandheden for helvede! Okay, men vi har ikke særlig meget tid, inden det hele går i gang. Så hvad går i gang? Missionen. Prøv at høre her. Du er i fremtiden. Det her er år 3016. Men jeg er ikke din efterkommer. Og det er Danielle heller ikke. Men hvem er jeg så? Jo, forstår du? Mit navn er stadig Adam. Men jeg arbejder for en organisation kaldet SSAP. Hvad står det for? Det står for Secret Service Agents Protection. Vi har længere tid efterforsket et firma ved navn Time Inc., som har knækket koden på tidsrejser. Vi er nødt til at stoppe dem. Hvorfor? Fordi tidsrejser ikke må kunne finde sted. Prøv at tænke over det. Al den ravage og problemer, der kan skabe i alt fortid og fremtid. Forstår du? Menneskets udvikling er spændt ud over en fast linje. Det er planlagt, hvornår vi skal opdage visse videnskaber og hvilken betydninger det har for verden. Det må der ikke laves om på. Men hvorfor er jeg her? Jo, ser du, Time Inc.'s chef Martin har taget tilbage til 2016 og efterladt en prototype af sin tidsmaskine, der hvor du fandt den. Vi har holdt øje med ham i lang tid nu, og vi ved præcis, hvor han er. Han er i stedet i 2016. Han har skiftet navn til Tom, og han lokker nu unge mennesker til at blive opslugt som en del af hans firma ved at arrangere kæmpe fester. Vent lige lidt. Men det bliver den vildeste fest. Tom siger, at alle de gode damer kommer. Jeg ved præcis, hvor han er. Han inviterede mig til en fest, som han arrangerede lige inden jeg fandt tidsmaskinen. Kan du tage os dertil? Ja, selvfølgelig. Har I hans tidsmaskine? Nej, men forstår du, vi rejser med disse specielle uger. Forstår du? Vi har opdaget tidsrejsevidenskaben for flere hundredvis af år tilbage. Vi har bare ikke annonceret det officielt på grund af alt den kaos, det kan skabe. Okay, så lad os komme afsted med det samme.
Og jeg ser den der kasket der. Okay. Den er fed, ikke? Swag. Nå, okay, men det hele foregår derinde. Ved han, at du kommer? Altså, jeg blev inviteret, men jeg sagde til min kammerat, at jeg ikke kunne komme, så... tror jeg ikke. Så lad os komme ind og få fat i ham med det samme. Vi vil gerne takke dig for din stærke indsats. Du har været skyld i menneskets overlevelse. Og for det er vi dig evigt taknemmelige. Hvad skete der med Time Inc.? Vi lukkede stedet i morges. Det officielle hovedkontor bestod af en kæmpe hal med nogle unge drenge og piger, som udviklede al teknologien. Vi anholdt dem, og de bliver stillet i officielt grundlovsforhør om 3 timer. Okay, men hvordan kommer jeg så hjem igen? Vi har fået specielt indstillet et tidsrejseapparatur til dig, som er midlertidig. Det virker kun én gang. Så når du kommer tilbage til din tid, vil den selv destruere. Tusind tak, Felten. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort uden jer. Jeg var nok siddet fast her i 2016, men nu vil jeg bare gerne hjem og... Hvad skete der? Var det bare en drøm?